Når man starter op på sin ingen dikkedarsvætter fra Petit Knit, så starter man med at lave sådan nogle vendepinde, hvor man vender her foran og strikker over nakken og vender igen, sådan så man får sådan en forhøjning her i nakken, så den får sådan en flot hals her og en dejlig pasform. Det er det samme, man gør i bamsesvætter og i Carlas kjole. Det her det er en bamsesvætter, jeg sidder med. Og der er sådan 4 trin i opskriften, der beskriver det, og det er dem, jeg gerne lige vil vise her i videoen. Jeg er startet op på min sweater her og har strikket rib, og så har jeg strikket en pind ret, hvor jeg har strikket maskerne hen på den pind, som jeg skal strikke resten af mit arbejde på. Jeg har inddelt mit arbejde, så jeg har min omgangsstart her, som er midt bag, og så har jeg markeret mine raglanmasker her med en markør rundt om hele vejen her, så jeg har 4 raglanmasker, altså 4 udtagningspunkter. Og de metoder, man bruger i de her første 4 trin, det er, at man kan lave udtagninger, både på ret og vrangside, der hælder henholdsvis til højre og til venstre. Og så skal man kunne lave vendemasker, som i den her opskrift er German Short Rows. Og jeg har videoer på det hele, hvor jeg viser det detaljeret. Så det, jeg vil vise i den her video, det er bare de 4 trin, så man lige kan se det for sig, hvis man synes, det er lidt svært. Men trin 1. Strik ret ind til raglanmaske, så jeg strikker ret herover til. Og når man laver raglan på en sweater, så laver man udtagninger på hver anden pind. Så jeg starter her med at skulle lave udtagninger på retsiden. Så er jeg henne med min markør. Tager ud, flytter min markør, strikker min raglanmaske ret, og lader næste markør følge med her, så den hele tiden sidder rundt om min raglanmaske, og laver en udtagning her, der hælder til venstre. Så strikker jeg videre ret ned til min næste markør, der sidder imellem ærme og forstykke. Så har jeg lavet den sidste udtagning her, der hælder til venstre, og er nu på mit forstykke. Så skal jeg strikke et antal masker ret, og i den her opskrift, jeg sidder med, der er det 2 masker, jeg strikker. Og så skal jeg vende mit arbejde. Jeg laver en vendemaske her med German Short Rows, og trækker den stramt bagover. Og så skal jeg strikke vrang tilbage til omgangens start. Og her skal jeg ikke lave udtagninger, fordi jeg jo laver udtagninger på hver anden pind. Så anden trin, strik vrang tilbage til omgangens start. Nu er jeg tilbage ved omgangens start på vrangsiden, så jeg har så strikket en pind ret hen på mit forstykke og vendt, og strikket en pind vrang tilbage. Så nu skal jeg gøre det samme på den anden side. Så nu skal jeg strikke vrang hen til mit forstykke og vende, og på vrangsiden her skal jeg lave udtagninger. Nu har jeg lavet den sidste udtagning, der hælder til venstre her, og er inde på mit forstykke. Så strikker jeg det antal masker, der står i opskriften vrang, som i den her opskrift er 2. Så vender jeg mit arbejde og laver en vendemaske her. Nu skal jeg strikke ret tilbage, og det er altså uden udtagninger, fordi jeg har lavet udtagninger på vrangsiden her. Så 4 trin, strik ret tilbage til omgangens begyndelse. Nu er jeg tilbage ved omgangens start, og så tænker jeg, at vi lige kigger på, hvad vi har lavet nu, hvor vi har gennemgået de 4 trin her. Vi strikkede ret ned med udtagninger her, og vendte, og strikkede vrang tilbage uden udtagninger, fordi at vi kun laver raglan på hver anden pind. Så var vi på vrangsiden og strikkede vrang ned her med udtagninger, og vendte og strikkede ret op igen. Så nu har vi strikket en pind med udtagninger og en pind uden på begge sider. Og altså
gennemgået de 4 trin, som er dem, der skal gentages. Men jeg tænker, at vi lige strikker ned her og ser på den der vendemaske der, så vi har helt styr på den. Nu har jeg gentaget trin 1 igen, altså strikket ret ned, udtagning omkring min raglanmaske, ret videre, udtagning omkring min raglanmaske her. Jeg har lige lavet den udtagning her, der hælder til venstre. Og når jeg gentager trinene, så skal jeg strikke hen til min tidligere vendemaske, som ligger her, som sådan en dobbeltmaske, fordi jeg trak masken bagover. Så der skal jeg altså ind i den, sådan der, og strikke den ret, fordi jeg er på ret siden. Og så står der et antal masker i din opskrift, du skal strikke videre hen. I min opskrift, der skal jeg strikke 2 masker. Så jeg har lige strikket min vendemaske, strikker 2 masker, og vender igen, og er nu klar til at strikke vrang tilbage til omgangens start, som er trin 2. Nu har jeg strikket trin 2 for anden gang, altså strikket vrang tilbage til omgangens start, og er nu klar til trin 3, hvor jeg skal strikke vrang ned, lave udtagninger til min vendemaske, strikke 2 masker videre, vende igen og ret tilbage. Så nu håber jeg altså, at det har hjulpet dig lige at få lidt visuelt på de 4 trin i opskriften.